Hundredvis af danskere forsvinder hvert år. Blandt dem er jeg ved ikke. Flere og flere danskere forsvinder hvert år. En af dem har gået her på VGT. Hans navn er Mark Otte. Mark Otte er ikke blevet set mere end 2 uger nu. Og vi ved ikke, hvor han gemmer sig. Skråstreg her. Hvad er din relation til Mark Otte? Jamen personligt så går jeg i klasse med Mark, eller gjorde. Jeg har ikke set ham i 2 måneder nu. Så hvis I ser ham derude, så hils ham fra 3B og sige, at vi savner ham. Ja. Jeg vil nu prøve at ringe til Mark Otte. Han tog den ikke. Måske sidder der en herinde, som har set Mark Otte. Kom med. Goddag, jeg kommer fra DR. Har du set Mark Otte? Nej. Jeg har fået et hemmeligt tip om, at Mark Otte sidst blev set med denne stikautomat. Her er han. Kender du Mark Otte? Er du Mark Otte? Om jeg er? Mark Otte. Nej. Han er ikke Mark Otte. Jeg står her med en, der hævder at have set Mark Otte for knap 2 uger siden. Hvor så du Mark Otte sidst? Gør hvad? Gik i skole, eller? Hvor så du Mark Otte sidst? Jeg ved ikke, hvad mener du med det? Jeg har fundet den lejlighed til Mark Otte. Aha. Det er han. Han er der ikke. Du hævder at have set Mark Otte fra 2 uger siden. Er det rigtigt? Hvornår så du sidst Mark Otte? Jeg har ikke set ham i 2 uger. Hvornår så du sidst Mark Otte? Det kan jeg ikke huske. En eller anden.